Hej Annette. Hej Annette. Når jeg nu siger lilla, hvad tænker du så? Så tænker jeg buddhisme, nyreligiøsitet, spirituelt flower power. Og så kommer jeg jo lige omkring den lilla pædagogble, som jo er en del af min opvækst. Og så synes jeg jo, det er tankevækkende, hvor meget den lilla farve egentlig har styret moden og produktdesign. Jamen, jeg har jo fundet rugbrød i lilla emballage, der har været surmælksprodukter, som kunne hjælpe mig også var lilla. Og så jeg her den anden dag en lilla tennisbane. Okay. Og hvad så, når jeg siger gul? Hvad så? Jamen, så er jeg over noget med sommer og glæde og varme og energi. Det er så den ene side af den gule farve, og så er det jo igen vores kultur, der gør sig gældende, og jeg så også er præget af netto og billigt og discount. Og det, der er rigtig, rigtig vigtigt, når man som virksomhed vælger farver, det kan være til sin hjemmeside eller indretning eller facade, det er, at man tænker over, hvilke signaler farven sender. Altså, at man tager en distance til ens personlige farvepræferencer, så tager de her professionelle briller på og bliver opmærksom på, hvad er det for værdier, jeg vil have mine farver sender. Så det vil sige, at hvis jeg gerne vil vise, at min virksomhed den handler om kreativitet, så kan jeg gøre det med en farve? Ja, altså som udgangspunkt kunne den orange være rigtig almindelig. Ja, og nytænkning, og det er uformelt. Jamen, så vil jeg sige rene og klare, sådan nogle pangfarver er gode. Ja. Altså, så tænker jeg jo glasprojekt. Hvis jeg laver en ting, som repræsenterer de værdier, jeg står for, og har valgt de farver efter det, så kan dem, der kommer her, de kan jo se, hvad jeg er for en. Og så tænker jeg jo selvfølgelig, hvordan gør du lige det? Jamen, hvis jeg nu viser dig, hvordan du skærer i glasset, så er det bare om at omsætte dine værdier til de farver, du synes repræsenterer dem, og så design løs. Jamen, det er da bare det, vi gør. Ja. Det skal være lidt skrå. Ja. Og så skærer du her, laver et snit. Og så bruger du igen den her tang.